Claus Angerstjerne Eriksen, og det er mig, der laver den her lille blog, der hedder brygner.dk. Og i dag, der vil jeg fortælle lidt om vindruer, som, hvad er der at sige om vindruen? Det er jo den frugt, som vi har brugt til at fremstille vin af i mange år. Jeg mener, der er nogle steder, hvor de siger 5-6.000 år siden, så begyndte man i hvert fald at lave noget vin på druer. Og det er der jo blevet til rigtig meget god vin igennem årene. Så det er en del af vores kultur, og der bliver også lavet rigtig meget spændende og god vin i dag. Og det, der er et af min dagsorden, det er jo, at vi skal sgu også lave det hjemme i baghaven. Og heldigvis er der en rigtig god trend inden for vinavl, at selvom vi ligger faktisk 5 grader for langt mod nord for at kunne dyrke vin her i Danmark, så er der sgu mange vinbønder her i Danmark, som siger, fuck med det. Vi kan sgu godt lave vin i Danmark. Og ja, der er nogle år, hvor der er for lidt varme og for lidt solskin, og så springer man dem over. Men ellers, så kan det sgu godt lade sig gøre at lave noget fornuftig vin her på vores breddegrader også. Så det er bare at komme i gang. Og ned i teksten, der har jeg nogle referencer til forskellige foreninger, man bør melde sig ind i, hvis man vil lave et eller andet alkoholisk drik. Og der er jo også en Dansk Vin, hedder den. Det er sådan, det er. Og foreningen Dansk Vin organiserer, jeg mener det er i størrelsesorden 1100 vinbønder herhjemme. Langt de fleste, det er amatører, vinavlere, som har en 25, 50, 100, måske op til en 3, 4, 500 vinstok i baghaven, og så laver de noget vin på det. Og det går. Der er rigtig masse god tid med, og der bliver også lavet rigtig meget god vin. Heldigvis for det. Så det, og så er der, skulle jeg lige sige, så er der også en 100 stykker, som i det lag, som er professionelle vinavlere, og som jo får lavet en masse spændende vin også. Så ja, lad os kigge på det. Vin fra plante til flaske. Lad os starte med at kigge lidt på vinens anatomi. Den består jo af en skal, eller vi kalder det også for for skindet, og det er jo ligesom det, som indkapsler hele frugtkødet, og inde midt i det hele, der er der 1 eller 2, 3 kerner, og der er noget stilk også. Det er selve vindruen. Jeg har sagt nogle gode billeder af selve anatomien i vindruen, og smidt dem ned i teksten nedenunder. Og sådan en vindrue, den indeholder sukker, den indeholder syre, den indeholder smagskomponenter i form af fenoler og ester og lige en masse andre ting. Sukkeret, det er det gode forgærbare sukker, der bliver lavet i sådan en vindrue. Det er først på sommeren, så er det glukosen. Glukose er en monosakkarid, og den er rigtig god til, gæren kan rigtig godt lide at spise monosakkarider, ja, men også glukose. Den har ikke så meget sødme i sig, men inddeler de forskellige typer sukker i sødmeindeks, og glukose det har 0,7 i sødmeindeks. Men når vi kommer længere hen på sæsonen, og druerne er ved at blive helt modne, så udvikler de også fruktosen, og den har jo så en sødmeindeks på 1,4, og det giver altså bare noget på smagsprofilen, som tæller på plussiden.
Så derfor pluk dine druer, når de er modne, og gerne lidt tid efter. Altså de skal være fuldstændig modne. Så er der noget syre i sådan en drue. Der er vinsyre, æblesyre. I særdeleshed æblesyren, som er en meget snærpende syre, som bliver dannet i starten af sommeren. Og så sidst på sæsonen. Igen et argument for at plukke sine druer, når de er fuldmodne, som i fuldmodne. Fordi det er til sidst, at den gode vinsyre, den bliver udviklet og bliver dannet, og æblesyren den får lidt mindre. Jeg har lavet, altså når vi måler syremængden, så måler vi det ved en titreringsmetode, hvor vi måler gram syre per liter. Og det er en god, man bør måle syremængden. Man kan få sådan en lille kit, det koster 300 kroner, 300-400 kroner, eller sådan noget, sådan for en lille kit, hvor man kan måle syremængden i sin vin, inden man tilsætter gæren. Og der kan man så bruge forskellige ting og sager, som jeg beskrevet ligger nede, som kan bruges til at regulere syremængden. Så det er lidt svært med det der syremængde, hvad de anbefaler de forskellige kloge hoveder. Jeg oplever, at det er lidt forskelligt, hvad man anbefaler. Så jeg har lavet en liste med det forbehold, at der er altså forskellige mængder, man anbefaler, alt efter hvem man spørger. Så godt. Derudover så ser jeg også, at der er noget med noget fenoler. Det er typisk fenoler, det har typisk sådan en smag, lidt af en krydret smag. Og der er ester også, som også giver smag i druen. Den giver sådan mere frugtagtig smag. Og så er der tanniner. Det er faktisk også en fenol, eller polyfenoler. Og der er for eksempel 2 slags. Der er den grønne, der giver en lidt snærpende smag, tannin smag. Og det er desværre den, vi har meget af heroppe på de nordlige breddegrader, og hvor at man nede på syd har en mere, hvad man kalder den, altså i de varme egne, nede i Sydspanien for eksempel, der udvikles en mere blød og moden tanninsmag. Så ja, det var så lidt fortælling om selve, hvad er den der vindrue for en størrelse. Godt. Som jeg sagde i indledningen, så er det blevet populært at dyrke vin her på vores breddegrader, og det kan også godt lade sig gøre. Det kan også være uheldigt at have et år eller 2, hvor sæsonen er for kort. Får vi frost i maj, så er det fandme noget lort. Og vi skal også have de der solskinstimer. Så det... Men som regel, så lykkes det at få lavet noget fornuftigt vin. Og så er det jo, som med så meget andet, hvad er det for nogle, når man skal ud og lave sin egen vingård, jamen så skal man have fundet ud af, hvad er det for nogle vinsorter, man skal bruge. Og der er mange forskellige slags vinsorter. Hvis man kommer ned i de varme vinlande, Spanien, Italien, Sydfrankrig, jamen så er der jo tusindvis af vinsorter. Et sted der så jeg, at de sagde, at det er en 8-10.000, og der var et andet sted, hvor de sagde en 3-4.000. Altså, ja, der er bare mange forskellige vinsorter. Her
På vores breddegrader i Danmark, der er det indskrænket til, at der måske er en 25-50 vinsorter, som egner sig til at gro på, her på vores breddegrader. Og det er simpelthen fordi, at vi skal have en vinsort, som kan udvikle sig hurtigt i den korte sæson, vi har. Vindruen, den hedder Vitis vinifera, hvis vi skal bruge et udenlandsk ord for det. Det er så slægtsnavnet, der er Vitis, og vinifera, der er artsnavnet. For 150 år siden, der havde man et kæmpe problem med vinpest, som betød, at 75% af den franske vinstokke, de skulle simpelthen slås ned, brændes af. Og man var på skideren. Det var i løbet af et par år, så var det bare meget hurtigt, så havde man altså den der vinpest i hele landet, også i andre vinlande. Undtagen i USA. Det undrer man sig lidt over, og så fandt man jo så ud af, at i USA, der podede man på det tidspunkt, Vitis blev podet på en grundstamme af en anden art. Altså ikke vinifera, men på Labrusca eller hvad fanden har vi? Palantia og så videre. Så det er simpelthen det, man fik sgu travlt med podkniven og podvoksen dengang, og så få lavet en ordentlig røvfuld nye vinstokker. Så i løbet af nogle år, så havde man så de der franske vingårde kørende igen. Heldigvis da. Og også italienske og spanske, selvfølgelig, og tyske. Så man kan altså godt lave stiklingformering. Så bliver det jo sådan en Vitis vinifera med risiko for, at den kan blive ramt af vinpest. Hvis man vælger at blive professionel vinavler, så synes jeg, at man bør bruge de podet vinstokke. Det er kraftedeme ærgerligt at stå med 5.000 vinstok, der er stiklingformeret, og man er kommet i gang med sin produktion og har succes efter en 3-4 år med at lave en rigtig god vin. Og så kommer vinpesten og ødelægger det hele. Så nej. Professionelle vinavlere, de skal bruge de podet, ikke? Så lader også amatører måske eksperimentere lidt med nogle stiklingformeringer en gang imellem. Yes, jeg har lavet en oversigt over nogle af de vinsorter, som der er anvendelige herhjemme. Jeg har selv erfaring med nogle af de vinsorter der. Så det er noget, som de her data, det er jo noget, jeg har hentet fra Foreningen Dansk Vin. Og det er jo igen et argument for at melde sig ind i den forening, fordi der bliver lavet masser af data, masser af oplysning. Der er et medlemsblad, jeg mener, det udkommer en gang om året, eller der er et medlemsblad, og jeg mener, det udkommer en gang om måneden. Det er i hvert fald 10 gange om året. Med masser af viden og oplysning, som nærmest er uundværligt. Så hvis man vil vide mere om de der vinsorter der, vælger ind i foreningen, og så kan I i de gamle medlemsblade eller via jeres hjemmesiden få mere viden, og til medlemsmøder også få mere viden om, hvad er det for nogle
vinsorter, der er en god idé at satse på, når man skal lave en ny vingård. Jeg kan sige så meget, at jeg har prøvet at bruge Salas Perle, det er en grøn drue, og jeg har prøvet at bruge Rondo, det er en blå drue, og ja, så er der en, der hedder Scheuler, som jeg også har prøvet. Den står ikke på listen der. Det er også en blå drue. Ja. Men der er nogle af de andre druer, der står på listen, som klart kan anbefales. Selve layoutet for sådan en vingård, det er noget med at plante vinstokkene med 1-2 meters afstand. Kraftigt voksende vinstokke, de skal have god afstand, svagt voksende kort afstand. Afstanden mellem rækkerne, det skal være 1,5 til 2,5 meter. Jeg mener, man siger, at de skal gro op til 1,80 meter eller det i det lag der. Og så ellers få lavet sådan et espalier, hvor vinstokkene de bliver bundet op på sådan nogle snore, der går vandret. Det der med formering, det har jeg lige sagt noget om, hvad jeg mener omkring det. Er man en almindelig amatør, som ikke skal leve af det, så kan man da godt eksperimentere lidt med stiklingformering. Men det er en god idé at bruge pudning, og i særdeleshed, hvis man skal være professionel, så skulle den vist være slået fast. Espalier. Der har jeg nede i teksten sådan en kort beskrivelse af, hvordan man kan lave sådan en simpel opbygning af sin vinstok. Og der findes i de tykke bøger mange forskellige beskrivelser af, hvordan man kan lave de her opbindinger. Og det er jo nærmest næsten en hel religion. Men ja. Så skal vinstokkene beskæres. De får en masse bladvækst i løbet af sommeren. Og vi skal jo gerne have bladene til at lave fotosyntesen, så der bliver dannet noget sukker, men det skal jo ikke helt alt det der sukker og næring der, det skal jo ikke gå til at lave blade. Der skal altså også gå noget til at lave druer. Så ud med beskæresaksen fra juni måned og frem til høst, cirka afhængig af hvad det er for nogle druesorter. Er det nogle kraftigt voksende noget, så er det måske hver anden uge. Er det noget svagt voksende noget, så kan det være, at man kan nøjes med hver 4. eller hver 6. uge og beskære. Så, yes. Og så bliver det sidst ved sæsonen, så skal der høstes. Og vinhøsten, det er jo en fest. Det har man bare en 100-200 vinstok, jamen, så er det svært at klare det helt selv. Men så har man forhåbentlig nogle venner eller noget familie, nogle stykker, der kigger forbi og hjælper, giver et nap med at få plukket druerne. Og når arbejdet i marken er slut, jamen, så skal der selvfølgelig noget god mad på bordet og en god flaske vin. Så som tak for hjælpen. Der må godt være lidt fest i forbindelse med vinhøsten. Så ja, jeg skriver ned i teksten lidt om hvornår man skal gå i gang med vinhøsten. Og det er jo når alt det gode sukker det er ligesom er blevet udviklet. Der er masser af sukker i druerne. Og der bruger man et refraktometer til at måle sukkermængden. Så det kommer også lidt an på, hvad det er for nogle sorter. Så, og man måler jo også syremængden. Den skal ligge på mellem 8 og 12 gram per liter, inden man tilsætter gær. Så
Yes. Ganske kort, når man så går i gang med at lave sin vin, man har alt det her, fået plukket alle druerne, man har fået afstilket druerne, så kommer de op i stor kar. Man maser dem lige druerne lidt, så man ligesom får frigivet noget af det her most og saft, der er inde i druerne. Og så måler man for syren og tilpasser den, og så giver man måske noget gærnæring. Det er lidt forskelligt. Der er nogen, der bruger gærnæring, der er andre, der ikke gør. Og til sidst så tilsætter man gæren, og så står det i det her kar, og jeg plejer at røre lidt rundt i det 3 gange om dagen, 2-3 gange om dagen. Hvis det er rødvin, jamen så er det 3-4 uger, den skal stå og trække på smag og farver fra vindrueskallen og sten og stikling selvfølgelig. Og hvis det er en hvidvin, så er det måske bare en enkelt dag eller 2 eller 3. Så det er, og når det er færdigt med at massegere, kalder vi det, så skal det op i pressen, og så presser vi al saften ud. Det der. Pres ikke for hårdt, så bliver det sådan lidt, så får man for meget, sådan noget snærpende smag. Og så op i en gæringsbeholder, lad det stå og gære et halvt års tid, og så når vi kommer hen i løbet af foråret, så bliver det tid til at tappe det over på flasker. Men det gennemgår jeg lidt mere i detaljer senere. Det var en korte gennemgang af det forløb. Yeah. Og så tror jeg faktisk bare, det er det, jeg vil sige om vinfremstilling. Så, så var jeg ude at finde. Jeg har lavet sådan et lille forsøg for, der står 2014, så det er 11 år siden. Jeg lavede den her. Det kan faktisk lige være nogle år siden, jeg smagte den. Men det er en, jeg kalder det en rødvin, eller en meget kraftig farvet, rosévin. Det er vel en rødvin. Og det er en rødvin. Den har noget træagtigt over sig. Mm-hmm. Ja, den er okay. Den har stået på flasken der og udviklet sig i sidste 11 år. Det er noget, jeg bruger Grondo, Scheuler og Salles Perle. Og Salles Perle, det er jo derfor, den bliver lidt lys. Det er jo en grøn drue. Så. Men det er en god daglig vin her på stedet. Så bare kom i gang med at eksperimentere lidt med at lave vin derhjemme. Og der kan altid blive plads til en 50-100 vinstok et eller andet sted i hjørnet af haven, ikke? Ikke så meget pjat. Ud med børnenes sandkasse og ind med vinstokkene. Sådan skal det være.